Hej, jeg hedder Sigrid. Jeg har skrevet essay Valget. Johannes V. Jensen nåede rundt på jorden 2 gange i sit liv. Det er over 100 år siden. Han rejste til at rejse, og han kendte sit valg. Presset i skolen er forfærdeligt. Vi bliver presset som små tørre citroner, der skal have saft i sig. Men det er der ikke. Vejen til vores livslange rejse skal vælges. Det skal vælges nu, og det kan kun gå for langsomt. Johannes levede sin drømme, og han droppede ud af medicinstudiet for at skrive sin første selvbiografiske roman som 23-årig. Han fik en fucking Nobelpris i litteratur. Han valgte alt det rigtige. Når vi kommer ned til vores studievejleder, så er der kun én ting. Drømmen. Det jeg hører, det er, hvad kunne du tænke dig at leve af? Du skal huske, det kun handler om resten af dit liv. Jeg ved det faktisk ikke helt nu. Mit hjerte hopper over et par slag. Det er jo ikke svært. Det er bare din drømme. Min drømme. Min drømme er, at der ikke skal være sådan et stort pres. Min drømme er, at der ikke er noget med min fremtid arbejde at gøre, at vi skal vælge det som 14-årige. Min drømme er at spise uden at blive tyk. I en alder af 14 er det svært at sige, hvad man skal bruge resten af sit liv på. Kravene bliver sat højt, for man må ikke lave fejl. Det er dit liv, og du skal vælge nu. Det er ikke nemt at sige sin drømme. Særligt når de fleste voksne tror, at børn og unge er ens. Johannes og Tits far lærte, at man skulle tænke noget og mene noget. De mente noget, og de tænkte noget. De kæmpede for deres valg. Tit var foredragsholder, og hun udtalte sig om alle sine meninger. Hun råbte dem højt og skrev dem ned. Johannes var forfatter. Han blev kendt og udtalte sig om sine meninger, som kom ud til folket. Når de voksne tror, man er mindre, så er man det faktisk ikke. De tror, at man enten er dyrlæge, astronaut eller pirat. Det er ikke nemt, at der er så mange muligheder. Så mange uddannelser, så mange valg. Jeg får ofte spørgsmål, hvad skal du efter folkeskolen? Hvad skal jeg gøre i den situation, når man går kold, og det eneste, der tænkes er, hvad skal jeg egentlig? Tits mor troede, at hun skulle passe børn og være husmor hele sit liv. Det gjorde hun. Det var hårdt, men hun gjorde det. Hun forventede tit, at hun skulle være husmor også. Siden Tit var 14, vidste hun, hvad hun ville. Hun drømte kun om de flydende ord og historiske universer og pindens magt. Når alle ens venner ved, hvad de skal, så er der faktisk et større pres på dig. For så ved du, hvad du skal være. Du skal være perfekt, ligesom dem. Der er kun ét pres i skolen. Der er ikke kun pres i skolen. Der er også med vennerne. Hvis du ikke kommer til festerne, så er du ikke social nok. Hvis du ikke har den samme tøjstil som dem, så er du ikke sej nok til at gå med dem. Hvis du ikke får gode karakterer, så er du dum. Hvis du ikke er med på en prank, er du for kedelig. Man skal være perfekt. Tit Jensen måtte ikke sådan noget, for hun var en kvinde i en anden tid. Hun var lille og højt råbende, og der var så mange, der syntes, det var dumt. Men i dag er hun jo en helt. I dag ser vi hende som en kæmper. Det kan godt være, at der var mange, der var imod hende dengang, og hun tabte dengang. Men når vi hører hendes historie i dag, er hun jo sej, stærk og sejrende. Jeg håber, at i fremtiden kommer til at se tilbage som nu. At vi ser, at verden har ændret sig. Meningerne har ændret sig. De voksne forventer noget af os i dag. Og det er inden vi er for små eller for store. Vi er ikke lige midt imellem. Mit teenage-liv er baseret på Bøllebobs sang. Vi er ikke rigtig voksne. Vi er ikke rigtig små. Vi er både over hverken enten eller. Vi er for unge til at elske og for gamle til at slås. Der er ingen, der rigtig har brug for os.